Hej, jeg hedder Jesper Alt, og jeg er uddannelseschef her på Hans Gymnasiet i Hillerød. Vi sidder nu og laver en hel masse programmer til elever på folkeskoleniveau, og vi vil rigtig gerne være med til at understøtte overgangen fra folkeskolen til gymnasiet. Så hvis I er interesseret i at lære noget omkring afsætningsøkonomi, virksomhedsøkonomi, matematik, ja, dansk, engelsk, tysk, fransk, så siger I til, så kontakt mig